Vi skal lige have hesten ind, fordi de varsler skybrud. Men traileren er klar, og min far og Stine kommer med hestene nu. Men jeg skal lige have lukket vinduer. Cutie. Nå, Riva. Tak, kan du stå på den side og holde leveren? Ja, ja. Ellers så drejer hende rundt. Og så bare ind på fonden, så skal jeg nok lukke. Oh, hun er lækker, hva'? Hej! Hej så! Bup! det var et godt sted. Nå, hun nusser sig tilbage. Ja, det kan man godt lide. Åh, hej du. Ja. Okay. Er der gået i? Er der gået i? Du skal ikke byde mig. Er der gået i? Åh, hva? Ja. Det er også et godt sted, det der, hva? Ikke mod mig, tak. Er du forelsket i den nye beboer? Flower er jo rigtig ond af hun. Lille lort. Ikke. Jeg skider folk der ikke. Hun elsker numse scratches. Nå. Det er dejligt, det der faktisk, tror ja, jeg, hun synes. Jeg tror da, heller ikke er helt tos. Er lady en smule farlig, Riva? Hva? Ja. Yeah.